Der er som regel knyttet skyld og skam til problematikken omkring seksuelle overgreb. Det kan dels forklares ved, at ens personlige grænser overskrides, og ens tillid til andre brydes. Det, at man kan blive tvunget til at gøre noget, som man ikke vil være med til, der føles forkert, det kan jo gøre en meget ked af det. Der indgår ofte trusler, så den udsatte bliver tvunget til at tige og dermed ikke kan bede andre om hjælp. Det kan forstærke de konflikterne følelser, som barnet oplever. De seksuelle overgreb er også ofte forbundet med psykiske overgreb, hvor krænkeren simpelthen nedbryder børnenes selvværd og mod. Og samtidig så er der nogle krænkere, som gør sig stor umage for at skræmme børnene, så at de ikke deler den her problematik med andre. Samtidig er der nogle krænkere, som gør sig umage med at skræmme børn med, at de har det her afhængighedsforhold til deres krænker. Det er aldrig barnets skyld, at det bliver udsat for overgreb, så uanset hvor mange gange krænkeren end prøver at bilde barnet det ind, så er det ikke en sandhed. Oplever du skyld og skam forbundet med seksuelle overgreb?